Nu har vi opgået det hele, og vi sidder med 3 kodeler her. En sort, en strivet og en rød. Det er for nemhedens skyld, så det er nemmere for jer at finde rundt i. Normalt så vil det være tacklinger selvfølgelig. Så bukker man den ind over og laver et lykke, eller et øje. Så tager man den, der ligger ovenpå. Der ligger en på hver side. Du må godt lige zoome ind på det, hvis du kan. Der. Så lægger man den sådan, så der er en på hver side, og en, der ligger op over. Så tager man den, der ligger op over, og lige frigør den ene. Sådan her. Løfter op i den, så der simpelthen kommer et lille øje. Og så trækker man den første igennem. Der. Og strammer op. Ikke vildt, bare sådan løst stramt. Når I har gjort det, I kan se, den kører ind under den her og ud på den anden side. Så tager I den, der ligger på den her side, og kører op over den, som I lige har kørt ind under, og ud under den næste, igennem den næste. Det kommer til at se sådan her ud. Der. Så har I 2 igennem. Og nu er det, at der er en del, der nogle gange får problemer. Men det behøver ikke være et problem, fordi i stedet for at dreje det hele rundt, så drejer I bare baglæns. Sådan der. Kan I se, I har stadig de 2, I har stukket igennem her. Kan du se det? Mm-hmm. Så kører vi. Den her, den følger sådan set den, der er der. Den har der ikke nogen igennem, hvis man ser det. Så tager jeg og løfter den op, som der ikke er stukket nogen igennem. Selvom jeg går bagud. Og så kører den ind igennem kodelen. Og så nu jeg lige lidt med tommelfinger for lige at trykke det til. Sådan der. Nu skulle jeg så gerne ende op i, at når vi gør sådan her, så er der en ude på hver side. Der er lige præcis en imellem hver. Er det til at se? Godt. Så kører vi. Så starter vi sådan set bare med næste indstik. Der tager man lige meget, hvad for en I tager. Men husk farven, I tager. Fordi så er den etter. Så kører vi den hen over den næste kodel. Den, som vi lige har kørt under med den her. Ikke? Kører hen over. Og så ind under den næste. Sådan så det altid er under en af de faste kodeler, man kører igennem. Altså en af dem, det eksisterende tovværk. Sådan. Og så drejer vi den en gang. Og så kan I se, så kommer den helt tydeligt, hvad for en den skal hen over. Det er den, der er her. Godt. Og så tager jeg og løfter den her lige, løsner sådan den næste. Fordi så er det lige til at stikke den ind igennem. Og så hiver jeg den igennem, lige så stille. Ja. Nu har jeg stukket 2 igennem. Så drejer jeg den. Den her gang, der fortsætter jeg med at dreje den her vej rundt. Og så kan vi så se her. Der kan vi se, den her, det er en fast kodel, altså det er selve tovværket, den skal vi hen over. Og den næste faste kodel, altså selve tovværket, som vi ikke har lavet indstik på, det er den, der ligger her og gemmer sig lidt. Men det kan vi også godt finde ud af. Så gør vi det. Så stikker vi den ind. Der og trækker ud. Nu har vi lavet 2 hele indstik. Altså vi har taget alle 3 og stukket igennem 2 gange. Så strammer vi lige lidt op. Det gør man løbende. Det gør jeg ved at hive med tovværket nedad. Ikke bagud, fordi så bliver det virkelig grimt, og det gider vi ikke have. Vi kan godt lide pæne ting. Så vi trækker med ned. Det giver et meget pænere produkt. Ja. Og så tager vi så og gør det samme en gang til. Og det er igen, der er lige meget, hvad for en man starter med. Jeg plejer altid lige at dreje den lidt, og så lige stikke en finger ind, fordi så kommer der ligesom en lykke. Kan du se det? Godt. Og så tager jeg den næste, som der ikke er nogen. Det vil sige, at den kører hen over der,
og ind igennem. Ja. Og så drejer jeg den. Og så kan jeg se lige så tydeligt der, at den skal hen over den der. Og ind igennem her. Der. Og så drejer jeg den, når jeg stukker den igennem. Og så kan jeg se her igen, lige så tydeligt, den skal hen over den der, og ind igennem den der. Det var 3 fulde indstik. Reelt, så er det nok, og jeg strammer lige op. Når man strammer op, så hiver man alle vejen, sådan der, så man får et pænt produkt. Nu kunne man opgå det, vi har her, og sætte dem sammen, og så tage halvdelen af hver, sådan her, og sådan her, og tackle det. Så vil man have en pæn lås. Vi tager lidt ekstra indstik, fordi den er lang nok til det. Så vi tager lige en gang mere igennem, henover, ind igennem, drejer, henover, ind igennem, drejer, henover, og så ind igennem den her. Og nu har vi 4 indstik. Så lader vi det være her ved 4 indstik, fordi så er den langt nok til, hvis vi har gjort det rigtigt, at vi kunne opgå det her tape og lave en tackling. Det vi har fået, det er sådan set et øjesplejs, som ser sådan her ud. Det er ret flot, synes jeg. Jeg kan godt lide at arbejde med tovværk, så jeg synes, det er pænt. Og så er det ret anvendeligt. Vi bruger det blandt andet til fender og alt muligt andet. Hvis I når længere og har mod på det, så skal I opgå den anden ende her. Og når I gør det, så vil I opdage, der har jeg jo ikke sat tape på, andet end bare lige for at holde det. Så kan I prøve, det kan godt give lidt. Så kan I se, hvordan det egentlig er. Sådan der. Så ser sådan her ud. Så tager man en ud, og så sørger man lige for, at det ikke blander sig. Og når man giver det på, tapen på, så skal man køre højre om, fordi det er højre slået. Det bliver lige lidt rodet, men sådan er det. Sådan der. Det er derfor, jeg havde lavet det for jer til at starte med. Og det gør I bare med alle 3. Og så kan I lave et øje i den anden ende. I kan eventuelt snække den ind igennem. Sådan her. Og så splice dem sammen. Lave et øje sådan. Det var det.